Børnetelefon, det er Stuart. Hallo, jeg hedder Rasmus, og jeg har et stort problem. Ja. Og det er, at jeg er døv. Nå, for katten. Nå, vil det sige, at du slet ikke kan høre noget, eller hvad? Altså, du kan slet ikke høre noget? Hallo? Børnetelefon, det er Stuart. Ja, hej, jeg hedder Solralf, og jeg ringer, fordi at min stedfar, han tæsker mig altså. Jamen, det var dog forfærdeligt. Jeg mener, hvordan kan en voksen og ansvarlig person nogensinde få sig selv til at kalde sin unge for Solralf? Ved du hvad, du kan godt hilse din stedfar og sige, det er sgu din mor, han skal stikke nogen på lampen i stedet for. Hvad fanden hedder hun? Gurkemina? Kan du have det godt, knægt? Børnetelefonen, det er Stuart. Hej, jeg hedder Kirsten, og jeg ringer, fordi... Ved du hvad godt, hvorfor? Fordi min